4. En student sprang ud. Jeg hedder Mette Sørensen, og jeg er 19 år, og jeg blev student her i morges. Mit sidste fag, det var engelsk, og jeg fik 9 års karakter, og jeg fik så et 8-tal til eksamen, så det er jeg glad for. Ja, tillykke med det. Tak for det. Hvordan føles det så at være færdig? Det er dejligt. Det er en stor lettelse, så det bliver dejligt ikke at skal sidde og læse nu hver evig eneste dag fra morgen til aften. Så jeg glæder mig til at have et år, hvor jeg bare skal arbejde. Så Men før du skal arbejde, så skal du vel holde lidt ferie, skal du ikke? det skal jeg. Jeg skal i 14 dage til Tyrkiet og bare slappe af og hygge mig og nyde livet. Og her de næste 14 dage, det bliver sådan noget med fester næsten hver dag. Så det bliver rigtig sjovt. Så trænger du til en hvileferie? Ja, det gør jeg. Så her på fredag, der skal vi ud og køre i hestevogn. Og det gør vi så hele dagen, hvor vi skal køre fra klokken 9 om morgenen til klokken 12 om aftenen. Og når så alt det rundt er overstået, hvad så? Tager du så fat på et job? Ja. Jeg starter faktisk med at arbejde på et hotel her om 3 ugers tid. Og så arbejder jeg cirka en måned, og så tager jeg på ferie, og så kommer jeg tilbage og skal arbejde igen. Så jeg skal tjene nogle penge et års tid, og så finde ud af, hvad jeg gerne vil læse. Jeg vil gerne have en universitetsuddannelse, men jeg er lidt i tvivl om endnu, hvad det skal være. Hvad linje du skal gå? Ja, lige præcis. Hvad vil du være? Hvad kunne du tænke dig at blive engang? Ja, jeg har haft mange idéer. Jeg kunne godt tænke mig at læse noget samfundsfag, eller noget økonomi. Men jeg er ikke helt sådan sikker på, hvad jeg vil bruge det til præcis. Så jeg tror, det er vigtigt, at man vælger et emne, som der sådan interesserer en, så man kan holde ud og læse i mange år, så man ikke bliver træt af det i løbet af 2-3 år. Jeg kunne godt tænke mig at måske undervise på et universitet, eller sidde i en stor virksomhed og vejlede et stort firma. Det kunne være rigtig spændende. Jamen, tak skal du have. Jamen, det var så lidt.